finalerne direkte og følger op med interviews og reportager. Der er VM i badminton fredag 22.15 og lørdag og søndag kl. 14 her på TV2. Og der er nostalgisk rock på TV2 sidst i aften, når Chuck Berry folder sig ud i Johnny B. Goode og de andre gode gamle. Og allersidst i aften byder vi i øvrigt på en lille tegnefilm i serien Dyrenes Verden. Men her drejer vi først tiden tilbage til 1944, hvor de allierede iværksætter et storstilet fremstød for at sikre en række vigtige broer, og i deres sejrssikkerhed går en bro for langt, broen ved Arnhem. De skal opleve blandt andre Robert Redford, Laurence Olivier og Anthony Hopkins i Richard Attenboroughs storfilm.